Altså, det er jo, altså, jeg glæder mig simpelthen sådan, at få det her vognkort, fordi det er jo altså dejligt med billedet af vognen og det hele, og så står det her til lige op. Så står der Hov, så står der Skanderborg, eller hvad det nu er. Ja. Nå. Men det må vi næste gang fra. Vi kan lige gå ud og sortere det. Altså, der kommer jo også i de tog. Der er en vejrum op til maskinen dermed. Så løber han rundt og trykker den ind. Ja. Det er fint. Det er Padborg. Så i princippet, og det er jo lidt, altså, Padborg, man skriver. Og du har Padborg tog, og du har et Nyborg tog til mig. Så har du faktisk allerede forberedt dig. Det kommer først senere. Men selvfølgelig kunne I jo godt tage nogle af de vogne der og hente derovre. Vi har opgaver. Ups. 1146 og 1155. Så vil vi jo sige 333, og så er det det. Den der, den kommer... Prøv at løbe, den kan bare være et eller andet sted. Så den kommer. Det er den, der har været i Hov. Og i Hinderup. Det er den, der hedder 7. Ja, det er den fra 716. Ja, den er mor der. Ja, tak. Det er den, jeg har taget med. Den kommer, og den holder på. Ja, jeg ved ikke, hvor du vil holde den, men du kan også holde der udenfor, hvor den der myre holder, eller en vejr holder, hvis det var. Og en postvogn, det kører lidt. Jo, det skal vi også med ord. Først er det en damper. Ja, det ved jeg godt. Min tænkning er bare at sige, at en driftreserve, måske rollen der, den er klar, den er måske omkøbet fyldt op, den holder måske tomgang. Og det er måske også det typiske, det kan også være, det er til hjælpetog. Så den virkelig, så kunne den holde, faktisk, den kunne holde sig ved, den var klar til at køre hjælpetog og holde ud. Og det er den næsten der, kan man sige, ikke også? Altså, det er det jo. Ja. 02. Det vil du tage. 718. Det kan jeg heller ikke lige få til at passe. Kommer i 825. Ja, der skal køre 718 til Skanderborg. Ankomst 552. Ja. Afgang 702. Det burde sådan lige kunne være. Så skal den ikke til Bosborg, eller hvad? Det har du gjort. Ja, jeg har. Nå. Det er sådan.
Vi sender en kopi af DVD'en. Ja. Togstik kan folk kunne købe ind. Inden i, ja. Ja, okay. Ja, det kan det hjælper ikke, Anders. Nej, jeg vil bare lige sikre mig, at jeg skal stå Aalborg. Det er fuldstændig rigtigt, ja. Det er fordi, jeg bor der mange. Godt. Det var hele tiden. Det er simpelthen fordi, at den trækker det. Nå, okay. Her er en ordfor. Så skal vi stå alle fire spor, der også fyldt op. Ja. Kan man ikke løbe. Nej. Selvfølgelig forsinkelse, kan jeg jo forekomme. Så 825, den er der imod. Ja, 8.25, den er der, det er klokken. Ja, det er tidligere om morgenen. Klokken tidligere om morgenen, der. Og så står de til at magten. Så der vil være en fornuftig idé at parkere dem i stedet, hvor de ikke kommer i vejen. Det kunne da være, du har jo været så fint. Nej, det var 4 andre pladser ved. Det kommer altså til planen. Ja, for nogle af dem skal optage vogne i Vestland, og andre de skal bare køre ind på stammen. Du kender jo 2.3 på udefra. Ja, ja. Så kan vi jo sige, den øverste leder mig ikke dig. Hvad siger du, de kører den der på over 8? 750 kroner. Hvad er det for funktion? Nej, undskyld. Du kom lidt ind i den også. Du kører sådan noget 11. Det er jo så, som jeg skal køre på området. Det er sådan, det er dobbeltsæt, som jeg kører. Det er sådan noget, der kommer. Så prøv at høre her. Så Bo. Så kan jeg ikke huske, hvor langt vi er nu. Rigtig, rigtig lækker. Nå, hvad vil du, Erik? Jeg vil bare lige en tur igen. Men så lige diskuterer du, så den vil jeg have en af os, fordi det er folk, der skal have noget. Det er det, vi traditionelt set går galt på. Så, men planen er, at vi starter her kl. 14, og så kører vi jo sådan faktor 4. Og det passer faktisk med, at vi skulle nå til cirka kl. 18, modeltid 3,5 timer fra nu, når vi tager pause. Og så tager vi sådan en god halv times pause, så er klokken faktisk også 18, 1-1, og så sætter vi så selvfølgelig tingene i gang. Og så er der cirka 1,5 times kørsel tilbage. Til klokken den er 19.30, senest klokken 20, hvor vi egentlig er færdige. Så og det er hvis vi ligesom, i stedet for at dele over på midten, som vi nogle har gjort, mens vi er frist, så tager vi ligesom 2/3 af planen, så mange vi bare lige de sidste to at køre, inden vi er færdige. Ja, men du har jo med sammen. Okay, så har vi så...
25. Ja. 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 Nej, jeg siger, at de kommer i kub af de to, så du rigtig ser. Nej, jeg har ikke. Godt sige, at det er den ting, jeg kunne godt nu. Der er det her. Tak for det. Det er der mange andre. Ja, det er der. Hvorfor? Søren, ved du det, eller den MC3, er der nogen af den her? Ja, der er 14-32, siger Søren. Ja, jeg kører ind her. Ja. Jeg kan ikke se, hvad der står. Kig op på tavlen, altså. Og så kommer jeg derned først, det gør. Ned til Ørsen, ja. Og så snakker du lige med det. Fordi jeg er på Jens. Ja. Ja, det kan man forstå. Han stopper hen. Jeg tror, han har Jamen, jeg venter bare på Aarhus til at se vis i dag, så han ikke kan videre. Det kan jo gå til. Jamen, det stiller dig jo til helst, desværre. Så 78, Hudelhuts. Værsgo. Det ved jeg sgu ikke. Jamen, vi holder pause, når vi holder pause. Sådan det er det. Ja, det er en spor dernede. Ja, det er der. Tænk du dejligt, skrækligt. Ja, det tror jeg, det er indsigt. Har du cirka tidspunkt?
Nej, det skulle være at spise nu. Ole, vi må ikke spise over nu. Hvad? Ole, vi må ikke spise over nu. Nej, det må du sgu ikke. Ham tager vi på havn. Okay. Så ruller vi. Vi skal lige spørge Jens, hvornår der ruller igen. Hvor mange vogne er der? Tak, tak. Så længe der, der ikke er noget at køre på dernede fra, så kommer han jo ikke op. Gør han ikke? Nej. Det går da meget godt. Det er jo ikke det. Var det ikke meget at sige? Nej. Nå. Det er jo ryggræn i hele transportsektoren. Jeg kan lige køre ud bag ved signalet igen. Rolig. Det ved jeg ikke, det er roligt. Er Ja, du kører bare ned til Nyborg og finder en ledig spor. Ja. Der gør vi så 782. Ja. Send dem med op til signalen. De stopper op stadigvæk, Per. Jeg har fået til at lave nogle gæld. Nå, ja, ja. Ja, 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 ja. MX 1042, den her swing til. Ja. Den Ja. Er din sodavand?